Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne sandal fra Maral. Her er fat i en super smart sandal, lavet i sort ruskind med flotte detaljer på her foran. Den har en rigtig god pasform, da krydset her lige holder foden godt på plads, og så har den ankelremmen hele vejen rundt om med velcro. Så man får altså en super god pasform i den her. Sandalen er lavet med en speciel lavet sål, der hedder Q-formsål, der er lavet specielt til kvinder. Der er simpelthen svangestøtte herinde, så den går godt op her. Og der er også støtte på ydersiden, så man hverken falder ind af eller ud af, når man går i den. Ekstra stødeabsorberende under hæl, under forfodsknogle, og så er den selvfølgelig stødeabsorberende hele vejen under. Der er godt grip under den. Det er gummi, så man står ordentligt fast. Blød og fleksibel at gå i, og indvendigt har den memory foam, så den former sig efter foden, når man går. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.